Hej, og god eftermiddag, eller god aften for mit vedkommende. Klokken den er nemlig lige nu 11:30 om aften. Ja, nu kan jeg egentlig slappe af. Først og fremmest, det vil jeg egentlig lige vise jer en ting, jeg har fået med hjem fra Coloplast, for jeg blev vist rundt her i går. Så fik jeg sådan en lille fætter her med hjem. Og det er en, der bliver brugt til folk, der har problemer med urinvejen. Det er noget, det Coloplast producerer blandt andet. Nå, anyways, det er egentlig ikke det, jeg vil snakke om i dag. Det, jeg vil snakke om, det er nervøsitet og humor. Det er egentlig noget, jeg har gået og tænkt over i løbet af hele dagen, fordi at... eller det kom jeg til at tænke på i løbet af dagen, hedder det vel. Fordi at jeg var først til min engelsk team her i dag, hvor jeg havde nogle blue collars. Der var fire til min undervisning her i dag. Og egentlig noget, jeg lagt mærke til, det er, at kineserne i det hele taget, de er meget nervøse. De er egentlig meget bange for at sige noget forkert. Men så prøver jeg at sige lidt til dem sådan lidt, men prøv at høre. I skal bare prøve, det gør sgu ikke noget, at I laver fejl. Fordi hvis I laver fejl, så kan vi forbedre dem sammen. Det vigtigste er, at I får sagt noget, og at vi har det sjovt samtidig med. Og det virkede egentlig meget godt. Så begyndte den ene at sige lidt, og så begyndte den anden at snakke lidt, og så snakkede lidt på kryds og tværs. Og det endte egentlig med, at jeg fandt ud af, okay, de er faktisk egentlig bedre, end man umiddelbart går og tror. Det eneste, man skal arbejde lidt på, det er deres selvsikkerhed og deres nervøsitet. Som sagt, en af de bedste måder, man kan gøre det på, gennem humor. Altså selvfølgelig uden at blive for plat og komme med nogle blondine jokes. Men have det sjovt, altså humor, det er sgu noget af det bedste, der kan knytte mennesker sammen. Så til gengæld, hvis du vil have afstand til et menneske, så kan du lade være med at bruge humor og være sur i stedet for at være sur over, at de ikke kan det. Så får du til gengæld længere afstand til de mennesker, du snakker med. Nå, her i dag, der er inviteret ham der William fra sidste video, ham tror jeg godt, I kan huske. Sjov lille spætter. Han inviterede mig med i Two High Toastmasters Club. Og Two High Toastmasters Club, det er et sted, jeg har været en gang før, det var så min anden gang her i dag. Og det handler egentlig bare i det hele taget om at blive bedre til at holde taler. Meget impulsivt. Jeg vil lige prøve at vise jer deres logo. Jeg tog lige deres sæde med hjem. Det er deres logo, Two High International eller en Toastmasters Club. Det er også lige meget. Det gælder i hvert fald om, og our mission is to provide a material supportive and positive learning environment in which every member has the opportunity to develop communication and leader skills. Det er det, de vil. De vil have folk til at blive bedre talere. Og det gør de ved, at der er folk, der er en, der er så toastmaster, hedder det, som så skal fremsige et emne. Altså for eksempel, emnet i dag, det var office politics. Og så han kommer så med en masse spørgsmål omkring det her emne her, og så stiller han det for eksempel til mig, og så skal jeg op og holde en tale om det fuldstændig impulsivt. Og det gjorde vi så i dag. Og jeg fik snakket lidt, og jeg fik ved spørgsmål noget i retning med, hvad fanden var det nu? Nå, hvad vil du gøre, hvis der er en eller anden, der behandler dig dårligt? Og så snakkede jeg lidt omkring, at så vil jeg flytte fokuset væk fra ham, straffe ham på den måde, flytte fokuset væk fra ham, eller måske ignorere ham lidt, for at vise over for ham, at sådan der skal man i hvert fald ikke behandle sine medarbejdere. I hvert fald så fik jeg snakket lidt, og de gik en meget op i at evaluere den givne situation. Fordi at, det gjorde de meget af bagefter, de evaluerede hver eneste og sagde, du gjorde det der rigtigt, men så kom de helt, med en hel masse pointer, som folk gjorde forkert. Og det medførte egentlig, at det lavede jeg mærke til, at det gjorde egentlig bare folk mere nervøse. De blev mere nervøse, de mumlede mere, når de snakkede, og man kunne se på dem, de havde sgu ikke så sjovt deroppe, og det er egentlig det, at meningen med Toastmasters Club er. Og så skulle vi så op her, senere hen, så skulle vi op og lave noget short introduction omkring en selv. Og det har jeg gjort en gang før, så jeg sagde bare, at mit navn er Jonas, og jeg kommer fra Viborg. Jeg er 19 år gammel. Men det er egentlig ikke det, jeg vil snakke om, fordi man kunne snakke om, hvad man ville. Jeg vil gerne snakke om, at jeg synes egentlig det bedste her, det er, for helvede man, så have det sjovt. I stedet for at fokusere, for at bruge al sin energi på, hvor nervøs man er, så bare have det sjovt. Og ja, selvfølgelig laver du da nogle fejl, men hvis du ikke laver nogle fejl, så kan vi jo ikke rette på dem. Så, og det snakker jeg så om, det er selvfølgelig lidt ud af kontekst der, så det lyder ikke så sjovt, men det var sgu lige noget, de gad at høre. De gav mig et bifald. Hold kæft, det var en sjov fornemmelse. Det var fandme en fed oplevelse. Nå,
Så skal man så kåre den bedste tabletop speaker. Ja, og så fik jeg sådan en lille diplom. Jeg har været sgu for at være den bedste tabletop speaker. Og det gjorde jeg også sidste gang, så jeg ved ikke, om det er fordi jeg er udlænding, at de lige pludselig siger, åh, han ser sjov ud, han har blå øjne, ham vil vi gerne stemme på, men hvad fanden. Det giver sgu lige sådan en lille form for anerkendelse, når man bliver anerkendt af nogle folk, man egentlig ikke rigtig kender. Så, men det var i hvert fald lige et par stroftanker, jeg havde, så det jeg vil frem til, det er, husk, det letteste du kan gøre, hvis du er nervøs, det er at skulle bruge lidt humor, uden selvfølgelig at være alt for plat. Men humor, det kan i hvert fald bekæmpe nervøsitet. End of story. Nå, det var i hvert fald det, jeg havde at sige for i dag. Jeg vil til at spudte i seng. Jeg skal tidligere op i morgen igen. Jeg gider sgu egentlig ikke lige til at lave den der intro-video igen, så det må jeg lige slippe for i dag. Så. Men i hvert fald, farvel her fra Kina i 20 her. Ja, farvel. Hej. Farvel. Hej.